Edberg er jo typisk den, der laver ret meget for bandet. Så for ham så er det faktisk ikke sjovt, når nogen med vilje ødelægger noget, for eksempel. Jeg synes, Jeppe... Jeg synes hele tiden, han er sådan lidt sur på mig, og jeg forstår ikke, hvorfor. Er det noget, jeg sagde, eller... Kom og sig det bare. Når vi ved, at Jeppe han kan blive lidt sur, så bliver det næsten nærmest en pointe at gøre ham lidt sur. Ingemar går lidt over grænsen konstant. Jeppe er lige ude og gå en tur. Han siger, at det er okay. Jeg spurgte ham, om han var okay. Han sagde, at han var okay. Jeg tror, han har været ret hårdt i dag. Ja. Jeg har bare siddet stille. Ja. Hvad er problemet? Er der et problem? Jeg tror ikke, det går langsomt. Jeg tror, han skal bare gå en tur. Jeg tror, det bare er det. Med Jeppe? Med Jeppe, ja.